La. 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 Er du blevet for doven til at udtale hele Lars' navn, så nu er det bare La. Husk det La. La Las. La la la. La la la. Man kun sige K i den. La. Jeg har hørt, at han har fået implantater i lægmusklen. Så han ser utrolig buff ud på sin læg. Det mener han gjorde for 2 måneder siden eller sådan noget. Har du så magt til den her sjovt i sommer? Så utrolig buff lægmuskler. Buff. Flex, siger det. Da. Jeg tænkte mig ikke, det er Tom.